For at nå i mål med strategi 2016 arbejder DLG overordnet med internationalisering, interaktion og innovation. Jeg hedder Rolf, og jeg har mit daglige virke i Korngruppen på Axelborg. Og der er en af vores vigtigste opgaver at koordinere koncernens afsætning af korn og rapsfrø på engrosmarkederne. For at styrke vores position på de internationale markeder, så er det vigtigt, at vi på tværs af koncernen taler sammen med kornfolkene i Tyskland, Polen, Baltikum, Sverige og Danmark, så vi sikrer, at vi får udnyttet vores samlede styrke optimalt. For at gøre sig interessant i forhold til de store spillere, så er det vigtigt med en opdateret viden omkring kornbalancer nationalt, regionalt og globalt, og en intens viden omkring udvikling på råvarebørser, valutakurser, skibsfragter, politiske indgreb og mange andre ting. PrimeFeed er et samarbejde mellem Hvidtfos, Deutsche Willomix og Tjørnehøj Mølle fra Danmark, som under konceptet Sold Globally, Produced Locally, altså et koncept, der omfatter blandinger til de alleryngste dyr inden for dyregrupperne, i det her tilfælde svin, som tager højde for de forskelle, der er i de nationale og regionale markeder, men samtidig lancerer en stram linje, som er fælles for alle markeder. Udfordringen i udviklingen af PrimeFeed har været, at i de lande, vi kommer fra, der er der nogle generelle forskelle i niveauerne af næringsstoffer, som vi typisk arbejder med, og det har krævet en meget høj grad af dialog, stor faglighed og meget mere at holde fokus på bolden for at nå frem til de rigtige løsninger. In my opinion, risk management definition is a concept that implements the needs of the customer and meets requirements. This is exactly what we are doing with risk management in DLG. This is competitive advantage which we are proposing to farmers, which helps to find solution and be protected against volatility, financial activities in the market and weather effects. DLG, adding value to the green world.